Hej og velkommen til. I dag der skal vi prøve at brygge en rigtig lækker espresso med Steltons Colour-serie. Og serien der har vi deres kaffekværn, og vi har deres espresso-brygger. Vi starter med at kværne nogle bønner. Når du kværner dine bønner lige inden du skal brygge kaffen, så får du en langt bedre smag. Alt efter hvad du skal kværne dine bønner til, om det er til stempelkanden eller om det er til en espresso-kaffe, som vi brygger her, så kan du justere på malingsgraden. Det vil sige, at du får et helt groft resultat, eller du kan få et helt fint resultat. Det er meget nemt at indstille. Vi har vores Kitchen One Espresso Intenso bønner. Kommer vi lige lidt her op i. Sådan der. Når vi skal kværne bønnerne, så er det vigtigt, at vi altid drejer med uret. Vores bønner er nu blevet kværnet direkte ned i beholderen, så du også kan opbevare dem i efterfølgende, hvis du ikke får brugt dem alle sammen med det samme. Så skal vi til espresso-bryggeren. Den er nem lige at skille ad. Sådan her. Heri, der skal vores vand og vores kaffebønner i. Colour har en kapacitet på 240 ml nede i bunden her. En traditionel espresso den er cirka på 80 ml, det vil sige, at du kan faktisk få 1-3 kopper espresso. Vi starter med at fylde vores vand i. Sådan der. Tager vores filterholder, sætter i. Tager vores friskkærnede kaffe, kommer i. Sådan der. Og sætter låget på. Sådan. Så skal vi faktisk bare have den øverste del på. Sådan der. Og på kogepladen, og så er vi klar til at gå i gang. Steltons Colour Espresso Brygger, den er enormt flot, og den er lavet et rigtig lækker, råt og rustikt design. Den virker på gas og keramiske komfur. Den virker desværre ikke på induktion. Hvis du har en induktionskomfur, så kan du med fordel bruge en mellemlægsplade. Så har du også mulighed for at bruge Colour Espresso Bryggeren derhjemme. Designerne bag Steltons Colour serie, det er de italienske drenge Daniel De Biasi og Federico Sandri. Det er en god kombination af italiensk og dansk design. Espresso-bryggeren fungerer på den måde, at den skaber et damptryk hernede, som gør, at vandet bliver suget op i kaffen, som ligger her, hvorefter det bliver trukket hele vejen op igennem røret, der er nede i selve beholderen hernede. Så blev espresso-bryggeren færdig, så lad os smage på, hvordan det smager. Jeg sætter lige vores låg på her. Har vores kop. Det praktiske håndtag det er placeret mega nemt til at bare lige at hælde op i koppen. Espressoen har virkelig fået en fantastisk flot farve og en lækker intens duft. Det er lige som en espresso skal være.